Okay, jeg skal lige... Det var noget, de sagde, noget som stadig følger med. Og jeg som aldrig har kunne kende forskel på at blive taget i røven og kærlighed. Hej med jer, og velkommen til Hår på den. Vi arbejder med kropsidealer og har egentlig undret os over, hvornår og hvorfor vi har begyndt at bekæmpe vores naturlige stadie. Lyt med for en samling hverdagsfortællinger om normer, behåring og mangel på sammen. Jeg godt kan lide det selv, og jeg er sådan lidt lige... Nogle gange så kan man da også have vildt lange hår på benene, fordi man ikke lige har fået det ved bedre. Kønsbehåring af ansigtet. Og brystet, hvis man har det, det må man gerne fjerne. Fordi jeg synes, det er mere lækkert, hvis man ikke har det. Så du forventer også, at din partner... Ja. Ja, det forventer jeg i høj grad, fordi altså, jeg føler personligt, det er lidt uhygiejnisk, hvis hun ikke gør. Så det mener jeg i høj grad, hun skal. Enig. Under armene. Er det eneste tid? Altså, jeg kan godt lide at være hårfri, for selvfølgelig er man mest hygiejnisk. Og især i de nedre partier føler jeg det rigtig rart ikke at have nogen hår, især som pige, når man har menstruation. Så det der med blod og hår, det er ikke en særlig fed kombi. Forventer du af din partner? Nej, det gør jeg egentlig ikke. Jeg synes, at vedkommende skal gøre, som hun har lyst til. Jeg synes, man bør barbere sig nedenfor, og ja, det er umiddelbart det eneste sted, vil jeg sige. Andre steder er det sådan set fint nok at beholde lidt hår. Men ellers dernede må der godt lige køre sin tur. Jeg synes bare, man burde barbere sig der, hvor man ikke selv synes, det ser godt ud. Jeg føler helt klart et pres til at skulle barbere mig, og selvom man får det ind i rutinen, så er det 100% en pestilens at skulle gøre det. Jeg synes også, det er ærgerligt, at man ikke bare kan være tilfreds med sin krop, som den er. I fjeset. Ja. Føler du et pres til at barbere dig? Andre steder end i fjeset, er det du spørger om? Ja. Nej. Forventer du din partner at barbere? Ja. Jeg føler ikke, man bør barbere sig, men jeg føler, at hvis man gør det, så synes jeg, at man skal gøre det sådan på benene og under armene og i skridtet. Hvorfor føler du, man skal barbere sig i skridtet? Jeg ved ikke, jeg synes mere, det er personligt for mig en hygiejnisk ting, og at jeg føler mig renest, og det er bare mest behageligt og komfortabelt. Hvor jeg føler, man bør barbere. Hvor man har lyst. Forventer du din partner at barbere? Nej. Okay. Så nu har jeg personligt en kæreste, ikke? Og hun siger, at jeg skal barbere mig sådan i ansigtet og på pikken, ikke? Men sådan der... Men det er jo ikke noget, man skal. Det er jo ikke fordi, at hun bliver sur, hvis jeg ikke gør det eller sådan noget. Men altså, du foretrækker jo selv at gøre en glad, gør du? Ja. Det er sgu alt sammen naturligt. Jamen altså, der er vel en form for seksuelt pres. Altså hvis man tænker, man skal i sving eller ud med en eller anden eller sådan noget, så er der nok mange, der vil barbere pubes, altså pikhårene eller sådan noget. Der er mange i hvert fald, som så måske vil tænke, at det er federe, hvis der ikke er nogen hår og sådan noget. Der er måske nogen, der synes, det er ulækkert. Så der er vel et pres overfor, altså seksuelt set, hvad folk tænker om behåring og hvad der er lækkert. Altså hvis de selv beder om det, så synes jeg da også, de skal. Ja, så altså hvis de selv siger sådan her, at det bedste, når de er barberet, og de så ikke er barberet, så er det sådan her, så er man lidt what the fuck, ikke? Og selvfølgelig også, hvis man har sådan en lille, du ved, en big slips, der går op her. Ja, det kan man altså også godt tage. Den skal væk. Ja. Jeg forventer på ingen måde, at min partner er barberet. Jeg tror faktisk nærmest, at jeg ville føle det, som om jeg var sammen med en lille dreng, hvis ikke der var bare lidt hår. Det tror jeg er en sådan generel udvikling af kropskulturen, men det gør jo trends og nogle ting. Så jeg tror bare, at det er en trend, der har været undervejs i en 10-15 år eller sådan noget, som måske har startet med et stadig større fokus på kroppen. Ikke bare sådan noget, man bruger, men også sådan noget, man udstiller. Og deraf, sådan igennem, kan man sige, medier og måske særlige sådan brancher inden for medieverdenen, har været sådan stor fokus på, at man ikke skal have for meget behåring, ikke? Jeg barberer mig selv i hvert fald, på ansigtet selvfølgelig, for lige at fjerne skægget. Men mindre hvis jeg kan gro et fuldt skæg, så vil jeg gerne gro det frem, ikke? Men det kan jeg ikke lige nu, så jeg barberer det væk.
Og så barberer jeg... På din palet. Så barberer jeg pikken selvfølgelig. Hår på den siger tak for nu, og tusind tak, fordi I lyttede med. Vi håber, at det gav bare en lille smule indsigt i vores nutidsnormer. Men hvor herre bevares. Fuck nu dem og lad os gå.